Hej, Bløjken. Jeg er blevet træt. Jeg har det fint. Jeg er træt. Det vil sige, at jeg er det stærke. Jeg er den stærke. Jeg er det stærke køn. Det er ikke så underligt. Vi leder efter nogle kills. Vi har gået og ledet efter kills den sidste halve time. Vi er pisse tørstige. Vi er så tørstige, og der er ingen kills i miles omkreds. Det er rom, og vi siger, de er kills. Det er ingen kills. Der er gået den første time uden vand. Vi er ved at dehydrere. Det er ret slemt. Jeg ved ikke, om vi klarer den. Nej, det er det, der sker, når man drikker hele natten, og så ikke har fået noget vand. Ja, så dør man. Men vi skal se Colosseum. Ja, det glæder vi os til. Ja. Og vi skal se en kirke mere. Og så skal vi se noget som... Vi skal se en høj, ja, med kirkekort. Og nu om 10 sekunder er det op til en... Okay, vi ses bloggen. Hej bloggen, det her er et meget stort øjeblik. Vi har gået lidt efter en kill i meget lang tid, så det her er et meget smukt øjeblik. Så det er heldigt vand. Det er heldigt vand af helvede til. Ej, jeg mener, bare heldigt vand. Jeg drikker lige noget af det heldige vand. Og lige skal bare lige dum hernede i, og så tænker jeg sådan her. Nej. Den er ret heldig. Det er ret rent. Ja, er det ikke? Hvor rent er det? Det er ret rent. Det ligner det, vi ser. Det er en fast lille låg. Fast låg? Ja. Det ved jeg ikke, men den er fast fin nok. Ja, det er vist rigtig hårdt. Yes. Først og fremmest. Sig de magiske ord først. Hej bloggen. Hej bloggen. Okay. Det der skal ske, når man skal have pave, det er først pave starterkit, den er vigtig. Køb pave t-shirten. Må vi se pave-t-shirten? Se pave t-shirten. Papa Frances. Papa Francesco. And then you buy Og så the skal man holy halskæde. The holy, hvad var det kaldt? Bøssepopkæde? Bøssepopkæden. Gerne med et billede af paven i. Det vigtigste skridt til at blive ny pave, det er at fanboy den gamle pave fra 7. Sådan er startet Francesco. Gerne på grænsen til ultimativ stalker. Gerne op og... Så det var House Beer Pope. Husk, og selvfølgelig, der er det, vi kalder kordrenge kill. Ja, det er lidt listen. Hvor mange kordrenge kills har du? Flere kordrenge, du har taget, jo større er chancen. Det var alt fra den med lynguide, de her How to get a paid in 5. Sombrero gato negro, mojito old del paso, Madrid, Chihuahua, Adele, por favor bailando. Guacamole, jalapeño, Salva Hayek, Ricky Martin, bacalao, muy bueno, mariachi, gasolina, calamari, muchas gracias, Macarena, mi amigo, leve la vida loca, Astorillo, Banderas, dale. Hej bloggen. Hej. Hej blog. Hej blog. Hej bloggen. Hallo. Jeg vil bare fortælle, at mig og andre overlevede 3 timer langt. Okay. Okay. Why? Because. Why? Because. Og det overlevede vi. Og Morten overlevede trapperne. Han er bare lidt øm nu. Så lige nu der skal vi til at spise. Det var det bloggen. Hej bloggen. Nu bliver det akavet. Jeg bliver ved med at optage sit billede med akavet. Hej bloggen. Nu skal vi have taget et pengekat selfie. Det sker lige nu. Har du tændt? De er bare pengekatte alle sammen. Kæft, hvor er de grimme. Der kommer Mille gående. Føj, hvor er de grimme. Ja, sådan er det. Kan du lige sige hej bloggen? Hej bloggen. Yes. Lige nu, der følger vi Anne. Og hvad skal du til at lave nu, Anne? Vi skal ind i en kirke. Hvad hedder den? Den hedder Basilica di San Clemente. Det er nemlig San Clemente. Ja, det er. Hvor San Clemente. Meget glæder du på en skala fra 1 til 10? Der må jeg sige en 12'er. 12? Okay, hvad er på en skala fra 1 til orange? Hvor meget jeg hvad? På en skala fra 1 til orange. Så vil jeg sige gul. Okay. Hvad synes du om denne her? Jeg synes, den er flot. Jeg kan godt lide skildpadder. Så. Ja. Hvad skal vi kalde den? Peter.
Det er Peter. Peter. Ja, Lille Peter. Lille Peter. Ja. Det er Peter. Salsa, tequila, corazón, cerveza muy bueno. Salsa, tequila, corazón, cerveza muy bueno. Salsa, tequila, corazón. Hej bloggen. Nu er det 4 dage på Elko. Hej bloggen. Og vi stopper ikke. Nej, vi stopper ikke. Vi skal snart på bars i Lazio mod Prag. Ja. Vi kan godt lige Det kysse. glæder vi os til. Og vi skal Det kysse. lignede, jeg havde tænkt jer at kysse. Kys. Det kunne vi også. Nej. Nej. Jeg skal have mere drik, før det sker. Ja, det Vi sker tager nok. lige en high block lidt senere. Skål. Cerveza muy bueno. Salsa, tequila, corazón, muy bueno. Ketchup desesperado, Mallorca así cortado. Corazón, La Bamba, arriba Carlos Santana, Selena Gomez, ¿por qué? Hej blokken. Sig hej blokken. Hej blokken. Sig hej blokken. Hej blokken. Sig hej blokken. Hej bloggen. Det her. Har kun en dårlig vinkel i morgen. Det var Fuckboy Morgen, der lige var i gang. Jeg vil bare lige sige, hej bloggen. Jeg synes bloggen er fantastisk, og jeg synes resten af verden skal holde sin kæft. Fordi det er bloggen, der har fokus lige nu. Og ja, folk de holder ikke deres kæft, så man siger, det er bloggen. Folk de griner, for de synes bare ikke, bloggen er seriøs. Men det her, det er for mig seriøst for mig. Så sut min klamme pik, og min ellers fisse. Morgen, han smider tøjet nu. Jeg tror, jeg vil lige se Morgen smide tøjet. Hej bloggen. Hej bloggen. Hej bloggen. Vi siger mit ben. Vil du tage dig til bloggen? Hvad skal du, hvis der var en bil op i næsen? Langsomt. Supportgruppe. Det er supportgruppe. Ja, nøjagtigt. Jeg kan bare ikke nå. Jeg kan slet ikke nå.